Hansen. Deres land har brug for dem. Et stort ansvar hviler på os. Vi står over for en hensynsløs og kynisk organisation, som truer verdensfred. Situationsvægter, de ikke, herr Hansen. For sådan er de jo ikke. De er jo ikke nogen helt almindelige mand. Vi har jo arbejdet sammen før, og de har vist dem som en mand af den rette støbning. Det er åbenbart hendes hensigt at forhøre dem, før de bliver likvideret. Likvideret? Ja, det vil man andre ord sige. Hov, hov, hør nu her. Jeg vil ikke have en ski med det, jeg gør mere. Ikke tale om. Jeg har heller ikke tid. Jeg skal hjem. Brøvl, deres eneste chance er, at jeg tager med dem. Kill him. Tusind, hvis der har været nok. Nej, det går for vidt. Jeg vil ikke finde mig i det her. Det kan de ikke tillade dem. Det er simpelthen smager ulovligt. Det er forfølgelse. Jeg klager. Regulær forfølgelse. Ja, men god. Jeg kan få straffet for det her. Det er ulovligt generer. Jeg er på mig i det her tabernakkel. Er det ikke forstået ordet det hele? Er det ikke klar over, hvad der står på spil? Mit liv, min karriere, min kilderlicens, alt hvad jeg har siddet slæbt på i alle disse år. Og så kommer sådan en umulig latterlig undermåler og amatør. Så er de dog stille, menneske! De overtager sig sagen, Smidt. Alene. Udmærket så. Jeg stoler på den. Jeg skal gøre mit yderste så. Der står meget på spil. Det er jeg fuldstændig klar over, så. Min killer license. Og verdensfreden. Også den, ja.